Tak, nu har vi jo lige fået en ny landbrugsreform. Jeg spekulerer på, at vi debatterer så meget herhjemme om, om vi skal have landbrugsstøtte eller ikke landbrugsstøtte. Jeg har den holdning, at jeg mener, at vi, det er grundlaget for vores medlemskab herhjemme. Vi har 25% af alle vores, vores eksport, det er landbrugsvarer. Ja, ja. 25%? 25%. Det forstår jeg ikke. Tror du ikke? Nej. Det er det, de går rundt og siger, men det er sådan, at det kan det godt være, det er mere. Men, ja. Det kunne være, for det, hvis du laver noget, der er landbrug, som ikke er landbrug, okay, ja, ja. Kan du godt få detaljen med. Altså. Det er jo gavn kun 30% for min opfattelse. Men vi har god gavn af den landbrugsstøtte, vi har. Hvorfor er der nogen herhjemme, der går og siger, at vi skal afskaffe landbrugsstøtten? Det er dem, der ikke ved, hvad landbrug er. Altså Venstre? Ja. Altså Venstre, de er jo selvfølgelig liberalister, jo. Ja. Og så tror de, vi kan sagtens klare os med, ja, med yderstøtte. Ja. Og de ved ikke, hvad støtter en, men altså, det er lige meget. Nej. Det er et princip, og det er et mærkeligt princip. Ja, ja. Men hvis det gælder hele Europa, du kan ikke, altså, Europa er mange forskellige lande, ja, ja. Og mange forskellige områder, så du kan, altså, hvis du tager Frankrig, så er der tyder, at Frankrig har støttet, fordi der er visse områder, der ikke, ja, kan drives landet, ja, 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 hvis det er på fri marked. Og det må vi ikke rende os efter, ja, ja, i et fællesskab. Jamen, jeg glæder mig at høre, fordi jeg har helt den samme holdning, at vi skal leve af det, hvor vi tjener vores penge, og det skal vi gøre på bedste mulighed. Ja, ja, så det er fint nok.